Hej. I morgen er det søndag. Søndag den 15. januar 2012. Eller i kirkesprog er det så anden søndag efter helligtrekonger. Teksten, som der skal prædikes over i morgen, er Johannes kapitel 4 og handler om den kanadiske kvinde, eller kvinden ved brønden i Sygam. I kan selv læse den igennem. Jeg har lige netop printet min prædiken ud, har sidder her med den, sådan som det i hvert fald tror jeg nok lyder på morgen. Måske er det blevet for meget, siger jeg. Måske er det blevet for meget med hovmodet. Sådan hedder min prædiken til morgen. De fleste af jer kender jo nok den danske instruktør og ufrivillige provokatør Lars von Trier. I 1994 der gik hans gyser Ride hen over skærmene hver fredag. En gyser om det okkulte. Hver eneste afsnit begyndte med den samme introduktion som om det her store rigshospital, der skulle erstatte overtroen og blegemændene. Nu skulle livet defineres, og uvidenhed og overtro skulle aldrig mere ryste videnskaben. Måske er det blevet for meget med hovmodet og den konsekvente fornægtelse af det åndelige. For det er som om kulden og fugten er vendt tilbage. Jeg kan ikke lade være med at tænke på den her sætning her, og der drejer om den her sætning faktisk rigtig meget. For jeg synes egentlig, den også i dag er aktuel. Også passer på i dag, som den gjorde i 1994. Måske er det blevet for meget med hovmodet og den konsekvente fornægtelse af det åndelige. Lad os prøve bare at se på os selv. Jamen, hvor højt prioriterer vi egentlig det åndelige? Har du nogensinde sat dig ned og lavet sådan en prioriteret liste over dit liv, over hvad du synes er vigtigst i dit liv? Det vigtigste, det skal stå først, og så ellers dernede efter. Det har du nok ikke. Det er sådan en gang præstepjat at lave sådan noget, og jeg har da også lavet sådan en liste. Og jeg synes faktisk, det er rigtig spændende. Det er interessant at lave sådan en, for at finde ud af, jamen det kan godt være, at jeg oppe i mit hoved prioriterer noget højt. Det kan godt være, at jeg oppe i mit hoved prioriterer, at mine børn skal være højere i min prioritering end mit arbejde for eksempel. Men hvis jeg så prøver at lave sådan en liste, så kan jeg prøve at sige, jamen prioriterer jeg så også? Prioriterer jeg så rent faktisk mine børn mere end mit arbejde? Eller er det faktisk sådan, at jeg i den måde, jeg prioriterer mit liv på, prioriterer mit arbejde mere? Og det er selvfølgelig en rigtig grim overraskelse, at måske at få sig på sig, at tingene ikke er ligesom man har det oppe i hovedet. Men på den anden side, så er det jo også meget bedre at få det at vide i dag og selv finde ud af det, end at min dreng kommer om 15-16 år og siger, at ja, sådan var det faktisk. For der er det jo for sent at gøre noget ved det. Det kunne være interessant at lave sådan en liste, også både for at se, hvordan er det egentlig i forhold til mine børn, men hvor langt oppe på listen kommer det, som vi, eller Lars von Trier kalder det åndelige. Er det på en top 10 plads, det åndelige? Eller hvis vi nu prøver at snævre det lidt ind, sådan at det ikke bare er det brede, det åndelige, men at det, lad os sige, hvis det er kristendommen, at det er troen på Jesus. Hvor langt op er så den her? Hvor langt op er kristendommen og troen på Jesus på vores liste? Er den på en top 10, eller er den længere nede? Jeg mener, om jeg er meget pessimistisk, hvad angår som den almindelige danskers placering af troen på Jesus og kristendom. Her for nogle år siden, der var der i fjernsynet en udsendelse, hvor nogle kristne piger fra Kenya
kom på besøg i Danmark. De var meget, meget fascineret af Danmark. Syntes, det var et fantastisk land, meget, meget rigt og meget, meget ordentligt. Og de var inde og besøge en dansk familie, som havde en fed pil stående ude foran deres dejlige hjem, og de havde flotte billeder på væggen, og de havde nogle sunde og raske børn osv. osv. Men de undrede sig over i det hele taget, at vi i Danmark, og vi spurgte, har vi da ikke brug for, at kristendom fylder så lidt, har vi så ikke brug for at komme hen og takke Gud for alt det, de havde af gods eller guld. Det er ikke brug for at gå ind i kirken og sige tak til Gud for det, som han har givet. Og der svarede den mand, som blev ind og besøgte, han svarede kort og godt, nej. Sådan vil jeg ikke formulere det. For det var ikke Gud, men deres forfædre og demokratiet, som havde sikret dem den rigdom og velstand. Det var ikke Gud. Hånden på hjertet. Er det ikke sådan, at de fleste af os danskere ser det? Bilen ude på parkeringspladsen, det lækre hus, maden og alt det, som vi sætter så stor pris på, det er da ikke Guds skyld. Det er da ikke Guds skyld. Og er det sådan, jamen så viser det egentlig, at kristendommen og troen på Jesus kommer rigtig, rigtig langt nede på listen fra manden på gaden. Men ærligt talt, har vi egentlig nok? Typisk set, har vi egentlig nok i det materielle? Har vi nok i det, vi kan købe? Og måske endnu mere tæt på, hånden på hjertet, har du nok i dine familierelationer, vores livs kærlighed, eller er der et eller andet sted, et eller andet, vi mangler? Der er rigtig mange af os, der kommer fra en familie, måske vores forældre, måske vores bedsteforældre, jeg ved ikke, hvor langt ude vi skal, men for dem var det åndelige, naturligt. Det kan være, at det kom til udtryk ved, at man bad bordbøn, inden man spiste mad. Men i takt med tiden, fra led til led i familien, så blev det lige pludselig ikke mere naturligt at gøre de ting. Hånden på hjertet og være ærlig, er det ikke blevet for meget? Er det ikke blevet for meget med det, som man kunne kalde hovmodet, åndshovmodet, og også den konsekvente fornægtelse af det åndelige? Også hos dig. Det kan godt være, at vi ikke lægger mærke til det i det daglige trummerum, fordi så er der det ene, og så er der det andet. Men når du sådan en dag er alene, og du pludselig har tid til at tænke over livet, at du har slukket fjernsynet, slukket radioen, og du får lov til at få tid til at tænke over livet, og mærke efter, rigtig mærke efter, så prøv at føle efter, er der et eller andet, som du mangler? Et eller andet i dig, som man kunne kalde en åndelig tørst. En åndelig tørst, en søgen efter et eller andet. En utilfredshed, et umættet behov. Egentlig så burde vi jo, især her i Vesten, være på top af situationen, men alligevel så mangler vi noget. Vi mangler et eller andet. Det er ikke nok, det vi har. Det kommer ud til udtryk i sådan nogle inkonsekvente ting, som at vi har nærmest styr på alt. Men alligevel er der rigtig mange mennesker, som føler sig magtesløse. Vi bruger flere og flere penge. Vi køber mere. Men nyder vi det mere? Vi har mere medicin, men mindre velvære. Vi har formået at presse vores levealder et godt stykke op, men har vi formået at presse mere liv ind
i de ord. Vi gør, hvad vi kan for at rense luften udenfor, men hvad med luften mellem os mennesker? Vi ved mere og mere, men har vi forbedret vores evne til at elske? Har vi forbedret vores evne til at tilgive? Har vi forbedret vores evne til at være menneske? Vi ved mere og mere, men har vi de ting? Vi ved mere og mere om verden, men er vi så også vokset i erkendelse af vores skaber? De her ting, måske ikke lige den sidste ting her, men de her andre ting er et tegn på den menneskelige inkonsekvente. Vi er på toppen af det hele, men alligevel så sidder vi deroppe på toppen og på en eller anden måde er utilfreds. Vi mangler noget. Kunne man driste sig til at kalde det for en åndelig tørst, som ligger et eller andet sted hos os hele tiden. Også selvom vi forsøger os at koncentrere os om alt muligt andet. Lad os prøve at kigge på teksten, som skal læses til i morgen. Og jeg vil slå fast, den der siger, at Bibelen er umoderne, at Bibelen handler om mennesker, som vi slet ikke kan relatere til, det passer bare ikke. Den her kvinde, som du kan læse om i Johannes evangeliet kapitel 5, jamen den kvinde, hun er en moderne. Hun er et moderne menneske. Hun kunne lige så godt bo her i Horne. Hun kunne lige så godt være dit nabo. Hun kunne lige så godt være din kollega. Ja, rigtig sagt, hun kunne lige så godt være dig. Hun tørster. Hun mangler et eller andet. Rigtig konkret, hun tørster, hun går ud til en brønd, men også dybere nede i hende. Fordi Jesus afslører for hende, at hun faktisk har en dybere tørst, end bare en fysisk tørst. Jesus tager et spejl op foran hende og viser hende, at hun er en fortabt, hun er en tom kvinde, som leder efter sand kærlighed. Hun tørster efter kærlighed. Af en eller anden grund så har hun haft 5 ægteskab, og den hun bor sammen med lige nu, er hun ikke gift med. Til sidst så har hun forstået nok droppet tanken om det her forpligtende ægteskab. Og nu vil hun bare høste noget kærlighed, lidt kærlighed fra en uforpligtende affære med en anden mand, med en mand. Hendes søgen efter kærlighed, i hendes søgen efter kærlighed, er hun blevet moralsk udstødt. Så hun meget hellere lider under middagsheden, end lider under de andre kvinders bebrejdende blikke og også hårde ord. Stille og uden den mindste spor af fordømmelse, så peger Jesus nøjagtigt på den ting, som ødelægger kvinden, ruinerer hendes liv og ruinerer hendes omdømme. Og peger videre på, at det hun i virkeligheden mangler, det er den person, som han taler med hende, nemlig Jesus. Hun selv, og han præsenterer sig selv som det levende vand. Og hun hører det. Da hun hører det, så tager hun imod, og hun får stillet sin tørst. Jeg tror alle sammen, vi på en eller anden måde har en tørst i os. Der er et eller andet, som driver os. Der er et eller andet, som driver os fremad. Her er noget, vi søger efter. En tørst, der skal slukkes på en eller anden måde. Og den kan rette sig i mange forskellige retninger. Det kan være en tørst efter den sande kærlighed, den store kærlighed. Det kan være en tørst efter et drømmearbejde. Det kan være tørst efter at få et mere ansvar på arbejdet. Det kan være en tørst efter mere viden. Det kan være en tørst efter respekt for andre. Det kan være tørst efter andres accept. Måske anerkendelse. Det kan være tørst efter berømmelse. Og jeg tænker ikke bare på berømmelse ved at være nå langt i X-faktor. Nej, det kan være for mange unge mennesker, også unge mennesker, jamen hvor mange Facebook-venner har jeg? Og hvor mange synes godt om de ting, jeg siger? Eller hvor mange ser min nyeste film på YouTube? Sådan nogle slags berømmelse. En tørst efter berømmelse, en tørst efter at blive set.
Det er også på en eller anden måde også være en tørst efter, ja, det vi kalder misundelse. En tørst efter, at andre et eller andet sted på den gode måde må være misundelige på os. At de må se på os og så tænke, wow, bare jeg var ham. Bare jeg var hende. Sikke et arbejde, sikke en bil, sikke en ægtefælle. Jeg tror faktisk, at selvom vi ikke er, vil sige, at vi ønsker, at folk er misundelige på os, så tror jeg et eller andet sted, at vi alle sammen har den her tanke i os, tørsten efter, at andre må ønske at være i vores sko. Det kan også være en tørst efter ting. Det kan være en tørst efter den nyeste elektroniske dinginot, eller det kan være en tørst, et eller andet sted tror jeg, det er mest kvinderne, der drejer sig om her. En tørst efter sko, det nye sko, nye tasker. Ingen af os skal melde hus forbi, hvad angår sådan former for tørst. Og jeg siger heller ikke, at det er forkert at tørste efter de her ting. Det er ikke forkert at stræbe efter viden. Det er ikke forkert at stræbe efter en fed kone og en smart bil. Nej, det var omvendt. Det var en smart kone og en fed bil. Det er ikke forkert. Det er ikke forkert, men jeg vil også sige dig, at hvis du ikke har Jesus i dit liv, har du ikke kristendom, har du ikke troen på Jesus et godt stykke op af din liste, på din livsliste, så vil de her ting gå ind og på en måde skjule din åndelige tørst. Du vil være på jagt efter at få stillet din egentlige åndelige tørst, men din jagt går i retning af noget, som slet ikke i længden vil kunne læske din tørst. Forsøger du at dulme din åndelige tørst med en ny mobiltelefon, eller med en ny kæreste, eller et par nye sko, jamen så er det faktisk som at forsøge at dulme sin tørst ved at drikke saltvand. Jo mere du drikker, desto tørstigere bliver du. Og til sidst så vil du dø af tørst, fordi du læsker dig med noget, der tager, i stedet for noget, der giver. Det er kun Jesus, der kan stille vores tørst. Alt andet er at bekæmpe symptomerne, i stedet for at kurere selve sygdommen. Jeg håber virkelig, at ingen vil være tilfreds med en ny mobiltelefon, med en ny kæreste, i stedet for Jesus Kristus, vores frelser. Jeg håber så meget for os alle sammen, at hvis vi mangler Jesus i vores liv, at tørsten så må blive så uudholdelig, at vi ikke kan andet end at søge hen til ham. At han virkelig må lede os hen til ham. For han vil ikke bare tage imod os, men han vil gøre det med forståelse, ikke med bebrejdelse, ikke med fordømmelse, men med velsignelse. Min bøn for dig, min bøn for, jeg vil faktisk også sige mig, det er, at vi ikke vil nøjes med noget mindre end det bedste. Og Gud, han har givet os det bedste, nemlig det levende vand. Sin egen søn, død for dig, opstået for dig, din evige frelser. Og Herre, jeg beder dig for dem, der måtte se den her prædiken her på computeren. Vil du velsigne dem og bevare dem. Herre, vil sidde der en derude, som hungrer og tørster efter dig, som har et eller andet hul i deres indre, som en længsel, som de ikke kan få fyldt ud. Herre, vil du ikke lede dem ind til dig? Vil du ikke drage dem ind til dig, så du må kunne fylde dem? Så du må vise dig som det du er, nemlig
det levende vand. Far, vi beder dig for os alle sammen, at vi ikke må nøjes med noget mindre end det perfekte. For det er det, som du ønsker at give os. Herre, vi takker dig, vi priser dit hellige navn.